Jo, hvad så sammen med hjertet velkommen til den her video, mand. Der er nok en større baggrund, men det er fordi mit pillefødte lige kører lige nu, fordi jeg bor i sådan et hus, hvor der ikke rigtig er så meget varme. Men det jeg skal i dag, det er faktisk noget helt vildt fedt, fordi jeg ved ikke om I har set sådan nogle videoer, hvor der er nogen. Det er faktisk en tøjvideo det her. Dem laver jeg ikke så tit. Men når jeg laver dem, så er de lidt ekstra. Jeg har nok set mange YouTubers måske. Jeg ved ikke helt om det er sådan meget noget YouTubers gør, men der er nogle firmaer, tøjfirmaer, de laver sådan noget der hedder mystery boxes. Og mystery boxes, det er lidt afhængigt selvfølgelig af hvad der er, altså hvem firmaet er og hvor meget det koster og sådan noget der. Men der kan man betale et vist beløb, og så kan man være heldig at få nogle masse fede ting og sådan noget der, lidt ligesom sådan noget, ja, sådan nogle slags care packages, hvor man ikke rigtig ved hvad der er i. Og det har Golf faktisk haft. Golf, det ved jeg nok, jeg går lidt i, gør jeg ikke det? Til Cyber Monday, der havde Golf et tilbud, hvor det var, at du kunne få $30, så kunne du få en pakke, hvor der var et par sokker med. Det er sådan det, så kom ud efter, hvad der var med. Eller sådan en slags lille accessory, så det kan være en sokke eller en pinde eller sådan noget der. Noget af den stil. Måske en kasket også. Og så en t-shirt, det er $30. Og normalt koster en t-shirt faktisk $30 alene, og en hat koster også omkring $30-25. Så det er rimelig fin value, sammen med et par sokker koster omkring $5 eller sådan noget der. Så det er faktisk rimelig god value. $50, og så det er der også af. Men ja, det kan så være, at jeg får noget, jeg allerede har. Det må vi så se. Kæmpe pakke. Jeg tror lige, jeg har fået så stor en pakke for... Altså, den er... Det der shooting i forhold til mit ansigt. Så jeg tænker bare at vi åbner den op og så tager vi en ting op ad gangen og så må vi lige se hvad der er i jo. Det er lige så spændende for jer som det er for mig det her udover selvfølgelig når jeg har redigeret videoen, så ved jeg selvfølgelig godt hvad der er i den, og når jeg er færdig med at optage den så. Men jeg skulle se noget her allerede når jeg åbner, der er en masse orange. Hvad har vi til at starte med? Ah, en helvedes masse caps. Der er 10 caps jo. Det glemte jeg alt om. Okay, hvad er det første her vi har? Det første er en hoodie, så det må være for $30, så det må være en som I kan se her, så står der sunflower, så det er der på forsiden, så mener jeg, der er noget på bagsiden. Det er der fandme også, mand. Så på bagsiden, så er der sådan en kæmpe en kæmpe sunflower faktisk, og der står sådan lidt nogle specifications, skulle lige til at sige omkring sådan en sunflower der. Den var meget fed. Jeg havde kigget på den en gang den droppede, det faktisk for det her den her sæson her. Så jeg havde kigget på den, men jeg var ikke så fan af den igen, men altså jeg har fået den til hvad? $50 en gang. Så det er sådan en fornuftig pris. Så har vi også en hoodie her igen, så jeg kun bestilte. Jeg fortrød lidt, jeg ikke bestilte nogle flere 60, fordi jeg er fandme en stor fan af hoodies. Men det er en merch en, kan jeg se her, tror jeg. Men ja, det er bare en rimelig basic hoodie. Der står Scumfuck Flower Boy, og det er selvfølgelig fra hans album, så det er noget album merch-agtigt noget. Tyler selvfølgelig, hvis I ikke ved hvem Tyler er, så er det ham der lavede Golf, Tyler the Creator. Så den er også fin nok, det er ikke noget jeg synes der er dårligt, men den er sådan lidt basic. Så har vi også den her, en t-shirt her, og jeg tænker egentlig ikke vi behøver at pakke den så meget ud. Det er igen samme koncept som den der. Den er bare i, hvad kan man sige, hudfarvet, kan man, og det må man ikke sige, så bliver folk diskrimineret med en sangbog og sådan noget der. Den er cream står der, så den er cremet. Det er også bare en creme. Det må vi lige se hvad jeg gør med den. Jeg tror allerede jeg har de pinke allerede, så det må jeg lige se på. Jeg tror de sendte noget ved en fejl, men det klager jeg da ikke over. Klager jeg bestemt ikke over. Jeg tror også jeg har slippet for en del i 12 faktisk, så det er faktisk også lækkert. Jeg betaler kun 500 kroner i 12 eller sådan noget. Jeg bestilte for sådan $400 eller sådan noget, så det er sådan, det er ikke dumt. Så har vi en for den her sæson her, den der faktisk godt lige pakke ud. Jeg har faktisk også et helt sæt tøj med det her, både shorts og hoodie, som der passer med det her design her. Så det er wear protection, og jeg ved ikke helt hvordan det skal sådan forstås, fordi det er sådan wear protection, sådan, hvor er beskyttelsen, eller sådan, hvad kan man sige. Der står selvfølgelig wear protection, hvor er beskyttelsen, men igen, det kan så, hvis du siger det, så lyder det på to måder. Så jeg ved ikke om det er sådan noget man kan tænke over der, om det er hvad der menes med det, men det er jo sådan man selv opfatter det. Så har jeg også, holy shit, der er meget, men altså, fuck, de er bare smidt. Jeg er lidt overrasket. Så har vi en pink hoodie her, bare sådan en standard en, nej det er faktisk en crewneck, tror jeg, er det ikke det? Jo, standard crewneck. Den er jeg fået to af, så spændende. Så der var lige sådan en lille logo på det, hvor der står Golf på. Det er ikke mere end det, tror jeg. Der er ikke så meget til den. Det er bare en pink crewneck. Den ser sød ud. Ja, i en eller anden grund, så synes jeg, pink klæder mig. Så ja, den er meget fed. Igen, de koster normalt $90, så jeg klæder slet ikke. Så har vi så fået en... Der ligger noget fedt hernede. Den har jeg fandme ikke set. Jeg tror faktisk, oh my god. Så har vi en sunflower bar i en t-shirt version, så har vi nok også set, den klager ikke rigtig så meget over. Den her er godt, den er fandme, den her, mand. Jeg ved ikke hvorfor jeg er så hype over den her, men jeg synes fandme det der, det ser dope ud. Altså det er bare normalt golftik, men så står det med det der gamle skrift der. Jeg kan kalde det, et eller andet sted, jeg kalder det sådan noget Wolfenstein skrift, fordi det er Wolfenstein spiller han der. Men den er dope, det er bare normalt golftik, men så står det med det der skrift der. Så den er faktisk sådan, jeg ved ikke om man kan kalde den rare, men det er ikke en jeg har set sådan rigtig før. Det kommer man til at bruge den her i hvert fald. Nogle af tingene kommer man nok til at sælge, fordi jeg har fået to af dem her, så det er sådan lidt holy rødøst, mand. Den er fandme awesome. GG, den skal jeg fandme på i morgen. Jeg skal optage en musikvideo i morgen, så der sætter jeg på den på. Jeg kan godt mærke. Har vi lige nogle t-shirt der, og det er så den i hvid, så jeg har fået to af dem. Det har jeg søgt op til over. Det er fandme ikke dumt. Ja, vi kan prøve at variere lidt. Vi har nogle flere t-shirt hernede, men vi har også en helvedes masse. Fuck, ja. Hvad mener du? Den her, den har jeg faktisk allerede i gul.
Den synes jeg faktisk er rigtig grim, så den gider jeg egentlig ikke have. Den her, Scumfuck Flowerboy, den er også sådan lidt cremet en, den er ikke så vild med. Den her, den synes jeg faktisk er dope nok. Den har sådan lidt nogle fede kontraster, fordi den er sådan hvid her, så blå her. Sådan det der lille Kill Cat en. Den synes jeg faktisk, den er ikke helt dum, den kunne faktisk godt finde på at gå med. Så har vi den her. Det er sådan lidt, hvad fanden kan man kalde det? Peach? Er det, man kan kalde det? Så har vi så en Scumfuck Flowerboy igen, bare i pink. Så har vi en Kill Cat mere, som der også har de der fede kontraster, synes jeg. Det er ikke forholdsvis gamle dem her, det tror jeg faktisk de er. Så det der er ikke helt dumt. Og sådan fucking mange Scumfuck, hvad mener I? Jeg tror de har lavet en fejl i ordren eller sådan noget. De har givet mig, oh my god, den er, så slutter den lige af min fedeste mand. Det kan jeg allerede se den her, man. Prøv lige at se den. Problem Child, ikke? Jeg ved ikke lige helt med farven. Men en fed cap, 100 mand. Og så en, jeg har også lige været badet nok, derfor mit hår sidder lidt mærkeligt, så. Og så endnu en Scumfuck. Men det jeg ikke forstår, det er, nu skal jeg lige tænke mig, om jeg er der bestilt 10. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mangler der en? Ja, det gør der sgu da. Så er det sgu da derfor, jeg bliver helt fed over, der er så mange, men det er rigtigt, man får en cap med hver order. Så har en cap også, Scumfuck Flowerboy, så det passer meget godt. I forhold til t-shirts, så har vi endnu en her, og den er faktisk meget mærkelig, for der er ikke noget på forsiden, den er noget på bagsiden. Jeg tror faktisk, det er fra den her sæson af, men den ser sgu lidt spøjs ud, så det er faktisk lidt overrasket over, hvad der fanden det går ud på. Nå, det er sgu på forsiden. Så står der hernede i bunden. Anti-Golf Boys. Eller boys. That ain't bad. Den er faktisk meget fed. Det, jeg har lidt mindst nede to år, det er jo, hvis der er sådan nogle duplicates, hvor jeg får to af dem. Eller nogen, jeg allerede har i forvejen. Eller så nogen, der sådan er lidt bare halvwack. Men indtil videre, de der t-shirts der, hvor der bare står golf på, dem synes jeg er vold nice. Den er jeg faktisk også rimelig glad for. Cap der med, altså det er bestemt noget, altså jeg synes, for $400, så er jeg fandme for meget. Det er helt åndssvagt. Hvad siger vi her? Jeg tror jo, over i USA, der kom jeg af med sådan $400 alene for et par t-shirts, altså for 10 t-shirts også. Og så er der med hoodies og det hele, så det er fedt nok. Og der er igen wear protection by grå, så det ved jeg heller ikke, om den går i klædeskabet, det må vi finde ud af. Så har vi sådan nogle små ting tilbage her, og jeg kan se, at jeg har fået 3 par sokker. Og jeg aner ikke, hvad det her er, det må vi lige finde ud af sammen. Jeg har fået en hel masse af dem her. Okay. Så jeg har fået, nu kan jeg lige prøve at vise dem. Jeg har fået mange af de samme her. Jeg har fået 3 af dem her, hvor der bare står golf med de der romer på. Og jeg ved ikke lige helt, hvad det er. Jeg tror, det er sådan nogle pins, man kan sådan sætte fast på trøjer og sådan noget der. Men så kan man sådan dekorere sin trøje eller andet. For eksempel de der, hvor der bare sådan egentlig ikke rigtig er noget på. Så kan man lige tilføje noget ekstra. Og den her, jeg har fået nogle andre også her. Dem har jeg her. Fordi den her trøje her, den er sådan lidt basic. Den er lidt, hvad den er. Men jeg tror faktisk, den vil være fed, hvis man så smed den her på. Så forestil jer, der er sådan en lille blomst herovre i siden eller sådan noget der. Det tror jeg ikke, det vil se helt dumt ud, så det må jeg lige eksperimentere med, om det er faktisk det er til. Det kan være, jeg lyder som en kæmpe noob lige nu, men det finder jeg ud af. Og så har jeg også fået 2 af dem her, så det er enten dem her eller sokker. Jeg vil nok hellere have haft et par sokker, men jeg kan se, at jeg har fået nogle her. Selvom golfsokker de er fucking dejlige, så er det jo ikke helt dumt. Et par sunflower socks. Ærligt, og jeg kunne gå fuld sunflower outfit her i morgen. Det er så meget nice. Og det fede ved det er også købt med, at der er nogle af tingene, de passer sådan rimelig solidt sammen jo. Og så et par strømper her også, som der bare rimelig basic, og så også et par i grøn her. Så lige nu, der næsten er brugt, mand. Men det er fandme ikke dumt, vil jeg sige. Det er fandme ikke dumt. Så kan jeg lige smide noget af det tilbage her i. Hvis vi lige skulle konkludere en top 3 items her. Det finder jeg lige hurtigt, og så viser jeg dem lige til jer. Fordi det er det hele, der er det fedeste. Men igen, jeg har det sådan noget mystery box der, så man kan ikke regne med det fedeste hver gang. Men altså, det er fandme ikke dumt, det har fået noget af det. Jeg tror noget af det er sådan forholdsvis rare i en vis forstand. Så jeg finder lige de 3 items, jeg synes, der er fedest. Men jeg har valgt nogle ting her, og jeg tager dem ikke i rækkefølge, fordi jeg kan egentlig ikke rigtig beslutte mig. Men jeg synes, den i hvert fald en af dem, som der var fedest, det var i hvert fald den her hoodie her. Orange hoodie, jeg er fucking fan af orange, plus der er sådan nogle små detaljer på, hvor der bare sådan står sunflower, og så er der den her på ryggen her. I forhold til at give $50 for det, så synes jeg i hvert fald ikke, det er dumt, så den er faktisk nice, den er jeg glad for. Og så selvfølgelig, I kunne godt høre, hvor optur jeg var over den her. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, den er fucking dope. Meget simpel. Lille logo med de der bogstaver der, det er jeg kæmpe fan. Og så selvfølgelig også, den her kasket her, den synes jeg fandme også nice. Jeg ved ikke, om jeg kan have den på til så meget, fordi den sådan lidt har en lidt mærkelig farve, synes jeg. Men 100p, altså jeg overvejede at købe den en gang, hvor den blev released, men den blev hurtigt udsolgt. Så jeg nåede heldigvis at få hoodien der til, men jeg tror, jeg har den hvide hoodie, så med den her på, så var det da ikke så helt dumt, ved du det. Så den sidste item her, det vil jeg sige, den her t-shirt her, hvor der bare står Anti-Golf Boys. Den er ikke lige så common, i den forstand som de andre er. Ja, det kunne egentlig være fedt nok, hvis jeg faktisk fik de der 3D logo tees der, men det klæder jeg sgu ikke over, man. Jeg synes fandme, det er nogle fede items, jeg har fået, og så er det også lidt sådan, det er lidt en udfordring, så tager man ikke bare det, man synes, der er fedt, så tager man noget, man faktisk sådan, kan man sige, bliver tvunget til at gå med, fordi den her pink her, jeg har nok aldrig fundet på at købe, fordi den er rimelig basic, og der er bare sådan, der er ikke så mange detaljer på, og den er ved at være lidt dyr normalt. Men nu har jeg fået den. Jeg kan smide sådan en lille pinde der på. Jeg ved ikke helt, om de er lavet til det andet. Men i hvert fald, jeg er bestemt ikke utilfreds med det, jeg har fået. Jeg kunne have sigtet efter bedre, men jeg har fandme også fundet item, som jeg slet ikke har regnet med, og jeg faktisk også synes, der er rimelig nice, så det er jeg sgu glad for. Ikke kom og sige de øreringe, det her. Jeg er helt confused, kan I se det? Okay så. Men nu tror jeg, jeg har fattet den. Sådan der. Og så på bagsiden. Sådan der. Sådan en sød lille detalje der.
det er da ikke helt dumt, og så kan man selvfølgelig fylde ens trøje op med whatever jeg gør. Men i hvert fald guys, jeg vil sige tusind tak, fordi I så det med i den her video her. Hvad synes I var det fedeste piece af dem alle sammen? Man kan skrive ned under en kommentar. Og hvis I gerne vil have flere sådan slags video her, bare måske generelt tøjvideo med sådan nogle mystery unboxes her, fordi jeg har trods alt brugt nogle penge på det her. Hvad synes I om den her video? Er det noget, I gerne vil se mere i fremtiden? Smid et like, en kommentar, hvis... omkring, hvad I synes om video, mand. Det vil jeg gerne høre, hvad I synes. Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg kommer til at uploade inden nytår, fordi der er ikke så meget lang tid til nytår og sådan, men jeg ved ikke, hvor mange videoer der kommer. Jeg skal i hvert fald ud og optage musikvideo i morgen, så det glæder jeg mig fucking meget til. Der ser vi, hvordan det bliver. I hvert fald, guys, tusind tak, fordi I så med i video, mand. Husk at sub til kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hey.